Så skal vi se, hvordan man tegner et cirkeludsnit, og hvordan man finder arealet af cirkeludsnittet og buelængden af cirkeludsnittet. Og den, jeg vil tegne i GeoGebra, det er så den, vi kan se som skitse heroppe i hjørnet. Det er altså en cirkel med radius 4, og et cirkeludsnit på 50 grader, så har jeg fundet arealet. Det er 6,98, og buelængden er 3,4. Men jeg vil prøve at tegne den i GeoGebra. Så ser vi. Jeg går i GeoGebra, og jeg tilpasser det. Jeg har ikke brug for koordinatsystemet, så det trykker jeg væk. Så har jeg brug for en større tegneflade, så jeg kan lige hive i den her bjælke. Det første, jeg skal gøre, det er, at jeg skal tegne en cirkel med radius 4. Så jeg går herop i menuen i cirkelværktøjet og vælger cirkel ud fra centrum og radius. Jeg trykker og finder et passende sted, for eksempel her. Og så spørger den, hvor stor skal radius være. Jeg skriver 4. Og så har vi en cirkel. Jeg skal også have vist radius, så jeg vælger lige et punkt. Sætter det herude på cirkelperiferien. Og så vælger jeg en streg, og det er så et linjestykke, som forbinder centrum og punktet. Nu kan vi jo se, at der er nogle ting, der ikke skal være der. Jeg går op i pilen her. Trykker på flyt, for nu skal jeg til at redigere. Jeg klikker med to fingre på punktet A, så kommer jeg ind i indstillinger. Og så kan jeg sige, jeg vil ikke se navnet. Og jeg kan gøre det samme, tryk på B og sige, jeg vil ikke se navnet. Jeg kan også trykke på radius, det her linjestykke, og så sige, det skal ikke hedde F. Jeg skriver herop radius. Sådan. Og så vil jeg gerne hernede se både navn og værdi. Så kan jeg gå herover og flytte det, så det står i et passende sted. Radius er lige med 4. Så skal jeg tegne mit cirkeludsnit. Jeg går lige tilbage til billedet her, og så kan jeg jo se, at cirkeludsnittet det skal være 50 grader. Nu går jeg herop i menuen igen, under cirkel, og jeg finder cirkeludsnit. Se, nu kan man læse hernede. Jeg prøver lige at finde det igen. Klik på centrum og to punkter på cirkeludsnittet. Men jeg har jo ikke to punkter, så jeg må altså have en punkt, eller jeg må have et punkt først. Så nu går jeg hen på vinklen, og vinklen med en given størrelse, her kan jeg vælge. Så trykker jeg på det ene punkt og på det andet punkt, og så spørger den, hvor stor skal vinklen være? Ja, ifølge min tegning, så skal den være 50 grader. Er det med uret eller mod uret? Er det mod uret, så er det venstre om. Er det med uret, så er det højre om. Men jeg vælger mod uret. Så kom punktet herop. Og der står nu 50 grader. Så kan jeg vælge linjestykke igen. Trykker her. Og her. Men jeg kan også gøre noget andet. Jeg kan trykke på cirkeludsnittet. Og det var noget med klik på centrum og to punkter på cirklen. Ja, centrum har vi der. Det ene punkt på cirklen. Det andet punkt på cirklen. Og så har jeg cirkeludsnittet. Nu skal jeg redigere, så jeg trykker på pilen og flyt. Jeg trykker på vinklen, og så siger jeg, at jeg vil kun have værdien. Jeg vil ikke have navnet. Der skal stå 50 grader. Det gør der nu. Sådan. Så kan man sige her, cirkelbuen, den hedder D.
Og det kan jeg jo sige, det vil jeg ikke rigtig se, så jeg er ligeglad. Trykker det væk, jeg kan vælge det, jeg kan trykke det væk. Nu skal jeg finde arealet af cirkeludsnittet. Det går jeg herop og gør. PC, der er noget, der hedder areal. Jeg trykker på det og trykker på cirkeludsnittet. Og så skal jeg bagefter op og finde det, der hedder en længde, fordi det er jo cirkelbuen, der har en længde. Jeg trykker på længde, og så trykker jeg på cirkelbuen. Sådan. Okay, så kan jeg lige vælge pilen igen. Flyt. Fordi så kan jeg få det til at stå lidt bedre. Sådan. Og nu prøver jeg at sammenligne med den figur, jeg skulle lave. Ja. Det ser sgu. Det ser meget godt ud. Det var det.